jazz. Det burde være moderne nu at være gammeldags. Se nu de stakkels piger, der nu om stunder på ved brylluppet en ægte mand på 20 år. Det fik vi ikke i 90'erne. Vi måtte tage med tusalemserne. Skilles igen, næh tak, man var i flydet. Og for nu vil man knap, hvem der er gift med hvem og hvorfor. Sådan var ikke i 90'erne. Vi vidste, hvis det stammer hvem sårne. Men en enkelt gang skete det mistrang på Tarabombi. Da jeg var ung og dejlig, der havde vi moral. Mens nu de fleste unge piger, jeg skuespiller gal. Af scenens store helte har Danmark jo en del. Den største af dem alle, det er Arne Vil. Det var han også i 90'erne. Da han bedåede fruen tjenesterne. Steinke gik rundt og kunne se ud til alle hånde. Mens Oscar Holst, han sværmede for Petrine Sonne. Gjorde værst om hopla i 90'erne. Skrugmand, han hørte til på M'serne. Og med polkastrik gik fru Gutjes smidt på Tarabombi. Moderne tider sprogbrug, synes jeg er alt for stærk. Nu bruger vi ord, som vi kun kendte fra et plankeværk. Og selve skolen prøver et tid til ukendt felt. De stakkels børn skal undervise seksuelt. Det blev vi ikke i 90'erne. Vi måtte have det på fornemmelserne. Men der bliver gjort så mange fremskridt, ja, det gør der pigerne i dag. Går rundt i bukser uden størkter, det kunne man ikke i 90'erne. Folk måtte ikke se hemhemserne. Men hvad tyder hun, var skampigen fuld af Tarabombi. Der er en tragisk forskel på dengang og på nu. Ja, det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg er jaloux. Nu sidder unge piger og ryger stor cigar. Og ikke nok med det, de går på kaffebar. Der gik vi ikke i 90'erne. Vi gik på svivel og hos nemserne. Vi fik dine og spiste alle 8 retter. Det gav figurer, men nu er pigerne stryget retter. Det var vi ikke i 90'erne.